En mening, der er bedre. Det er det, jeg starter. Okay, jeg kom. Tjek den op. 2 minutter. Tjek den op. Hvad er det? Se, hvor grim stil det havde i gang. Jeg har i hvert fald fed stil dig. Du har sådan en grøn bukse. Jeg har sgu da også en bachelor. Så var der med shorts så. Fuck, man. Det er en gut. Okay, fuck dig, vi går i gang nu. Ja. Det er nu vores 10. optagelse. Er den i gang? Ja, det er det, ja. Mens jeg så dyr har på. Ja. Det er meget. Første spørgsmål fra Mikkel A. Hvad synes I om Mads Ølands nye profilbilleder først? Øland, det er rigtig flot. Det er flot. Og de nye hår, det er også flot. Så synes jeg i hvert fald. Øland. Ikke så langt. Du skulle have den i pusen. Okay. Skulle du fandme. Næste spørgsmål. Michelle Lauritsen, hvad synes I om mig? Du er sød og flot. Kender dig ikke. Du er sød og flot. Kønneste pige I venner med på Facebook fra Michelle Lauritsen? Min mor. Jeg ved det ikke. Nadia Bungård, hvad synes I om mig? Nadia, du er rigtig flot, og du er rigtig sød, og du er sjov at gå i klasse med, og rigtig sjov at gå til festerne. Du er en af mine bedste veninder, synes jeg. Og så elsker jeg sådan alt ved dig. Især dit smil, for det er mega dejligt. Og så er du bare rigtig, rigtig sød. Videre. Ja. Emma Vester Pedersen, haha, oh my god, hende der Emma Vester, er hun ikke bare nice? Emma, du er fucking nice, men vi savner også pisse meget i klassen. Emma, du er en af de piger, som jeg ikke hader. Du er ikke ligesom en af de der fucking dullede, fucking snotforkælede, klamme små kællinger, der egentlig bare skulle have den. Ja. Du er fucking dejlig. Du er ligesom, du er sådan en drengepige, du ved en body. Du er vores body. Så elsker jeg dig. Så har vi fra Louise Ronaldo, hvad synes I om mig? Pissegrim. Louise, vi savner dig. Eller, det gør jeg i hvert fald, jeg savner dig fucking meget. Hvor du er rigtig sjov at lave sjov med i skolen. Og så savner jeg selvfølgelig også, du er min lille engel, ikke? Det kan jeg sige. Ja, jeg har sgu da mange. Så skriver Michelle Lauritsen, vil ikke give mig ret i, at han er lykke af en rigtig køn pige. Er det ironisk? Det ved jeg ikke. Hvis det... Personligt, så er det ikke lige min Type. Agtig. Det er ikke min type. Jeg er mere Altså til for piger. at sige det rent ud, så er hun ikke flot. Nogen vil selvfølgelig synes, hun er rigtig, rigtig flot, men ikke sådan her. Men næste spørgsmål. Og hvis du tuder over svaret, så må du ligesom lade være med at stille spørgsmål. Ja, eller få de veninde til det, men... Ja. Rikke Hansen, hvad synes I om mig? Du er fucking vidunderlig. Du Det er ligesom Nadia, en af mine bedste veninder. Så elsker jeg dig. Du er fucking sød, Rikke, og du har et rigtig sødt smil. Indeed. Og du er rigtig sjov at gå i klasse med, især når du skændes med Ben. Indeed, my good sir. Så har vi næste spørgsmål fra Øland. Hvad synes I om mig? Øland, du er fucking sjov. Men Der er negativ og positiv. Er der noget midt imellem? Ja, det tror jeg. Øland, du er fucking sej. Og sjov, men når du er pisse irriterende, så har jeg lyst til at smadre dig. Du skulle da en af vores bodies i vores drenge-klike-agtige ting. Vi drenge, vi er her sgu for hinanden, og vi elsker sgu hinanden. Og du er sgu ikke en undtagelse. Mads Øland, han spørger igen. Hvem kunne det godt ud over Mikkel Andreasen? Dig. Og Daniel, Markus, Dyrvig, Tyge, Emma. Og det er ikke den, I tænker på. Det er kun Dyrvig, der ved det, tror jeg. Og Vi har da en kæreste. jeg sgu da Trine, ikke? Ja. Nå, ja. Jeg kunne kun af. Han er min eneste. Og Øland. Markus og Daniel. Så har vi næste spørgsmål fra Alfred Random. Kender dig. Rent dum. Du er rent dum. Er det ikke sjovt? Har du sagt det? Ja. Okay, Astrid, som nu jeg har sagt i de fleste videoer til 20 gange, du er fucking god til fodbold, og du er pisse sød,
og flot og sygt godt. Og du ses næsten meget sammen. Astrid, du var generelt pissesød. Ja, det var det.